Og det kan jeg. Vil du dokumentere det her, Sandra? Det er den 31. oktober, og vi står i Vejle Rådhus, og vi er netop blevet enige om slet ikke at købe plastikposer minimum frem til kommunalvalget. Og hvem ved, måske længere. Jeg vil gerne have jer alle sammen, at I har sendt en kæmpe hånd, fordi vi har lavet en fælles klimaaftale med mig. Tusind tak for det.